Hej, jeg hedder Thomas Laborn. Jeg har meldt mig ind i Klub Liv Danmark, og det har jeg gjort for at støtte min nuværende klub, Tostrup Elite Badminton, og min barndomsklub, Værløs Badminton. Jeg var helt sikkert ikke nået til der, hvor jeg nåede til min karriere, uden det var for Værløs Badminton, så det vil jeg rigtig, rigtig gerne bakke op om. Du kan også gå ind og aktivere dig helt gratis og nemt. Du aktiverer dit dankort, og når du så bruger dit dankort i klublivsponsor, så støtter du med et beløb, som sponsoren har valgt, direkte til den klub, du har valgt. Så jeg vil rigtig gerne opfordre alle til at gå ind og gøre det. Det gør en kæmpe forskel ude i klubberne med flere penge. Så Camilla Martin, Victor Axelsen, ind og meld jer til. Jeg er ret sikker på, at I heller ikke var noget dertil, hvor I kom i jeres karriere uden jeres barndomsklub. Så ind og meld jer til gratis på klublivdanmark.dk.